Det er pigekoret og vokalensemblet med det, som jeg vil betegne som et vaskeægte radiohit fra Danmarks Radio Spæde Ungdom. Og med det rigtig hjerteligt velkommen til alle jer, der sidder og ser med. Og også et kæmpestort varmt velkommen til alle jer her i salen. Det er faktisk P4's lyttere, som er kørt ind fra DR's 10 distrikter for at være med her i aften. Ja, for Danmarks Radio, det er jo ikke bare København. På trods af det, så kan jeg se, at københavnerne alligevel har scoret sig de helt dyre billetter oppe ved siden af Kongelogen. Og velkommen til deroppe. Ja, ja. Mm. Nå, men prøv at se, det er Fyn. De sidder også ret fornuftigt. Det er Fyn, der. Og så skal jeg ikke sige... Jo, de er med derop. Og så skal jeg ikke kunne sige, om nordjyderne kom lidt sent afsted, men det er nordjyder. Ja, ja, vi har dem. Kan I overhovedet høre, hvad jeg siger oppe? Ja, det kan de. Godt, og udsigten er fantastisk. De er med hele vejen. Sådan skal det være. Louise og jeg, vi har i hvert fald lagt i kakkeloven til et hestvæsende show. Vi har håndplukket det bedste af det bedste. Det bedste børnetv, det bedste gensyn med satire, dramatik, og så selvfølgelig også de bedste vejrudsigter fra de seneste 90 år. Og selvfølgelig skal det hele tilsættes noget rigtig god musik. Så i aften har vi forberedt en herlig, mangfoldig blanding af kunstnere som Nanna Lytters, Marie K., Turbo Weekend og gode gamle Dario Campe Otto. Bare for at nævne nogen. Og så har vi også en overraskelse i ærmet. Jeg kan ikke løfte sløret for meget, men i slutningen af showet, vi snakker Dolph, Tine Gøtsche, Bamse og Kylling. Det bliver vanvittigt. Altså, ja. Jeg siger ikke nu. Nej. Men skal vi ikke bare komme i gang? Det skal vi. Vi skal sige velkommen til DR's 90 års show!